Forfatter og formand for Dansk Sociologforening, Rasmus Willik har for nylig udgivet bogen til forsvar for kritikken. En bog, der forsøger at komme med en diagnose på kritikkens aktuelle tilstand. Ofte griber man jo til forsvar, hvis man bliver angrebet, eller hvis man forsøger at beskytte nogen eller noget, der er for svage til at klare sig selv. Men kan man sige, at den store samfundskritik virkelig har det så skidt, at den har brug for et forsvar? Rasmus Willig den har i hvert fald ændret karakter. Jeg tror, man kan skelne mellem to former for kritikker i dag. Den ene, øh, og det er den, som er mest dominerende, det er forbrugerkritikken. Og den kunne man godt sige, at den har det rigtig godt, fordi den er blevet demokratiseret. Vi kritiserer alle sammen, og vi står så at sige alle sammen i stand til at kritisere de varer og produkter, vi køber og serviceydelser. Og der kan man også se, at enhver tv-station med respekt for sig selv, eller for den sags skyld radiokanal, har forbrugerprogrammer, hvor der bliver kritiseret som aldrig før. Og jeg kan også forstå, at antallet af forbrugerklager er stigende, ligesom at de programmer, som har forbrugerkritik, at der vælter det simpelthen ind hver dag. Og på den måde kan man sige, at der har kritikken det rigtig godt. Og på den anden side, så kan man sige, at kritikken har det ikke særlig godt, fordi samfundskritikken er mere eller mindre død. Og hvad vil det sige? Jo, at vi stort set ikke har nogen af de store kritikker tilbage. Den lille kritik, forbrugerkritikken, den eksisterer godt, men den store den er der ikke rigtig meget af. Så vil du sige, at den skarpeste kritik, den kommer fra forbrugerne, og det andet, det er sådan stort set dødet ud? Det er dødet ud, og jeg tror, at, øh, at det hænger sammen med, at en forbrugerkritik, den kan man slippe ret hurtigt af sted med. Vi kan alle sammen faktisk på stedet, når vi står i supermarkedet, Kritiserer, at fedtprocenten, så at sige, er for høj i oksekødet. Der skal ikke så meget til. Men den type af kritik, som er mere kompliceret, nemlig samfundets grundlæggende strukturelle forhold, og man kan næsten allerede høre på den sætning, hvor kompliceret det så bliver, den har det ikke særlig godt. Og det vil sige, at skal vi kaste os over 300 siders læsning for at kunne sætte os ind i et område, så har vi knap nok tid til det mere, eller vi synes ikke rigtigt, at vi har tid til det længere på samme måde. Og det vil sige, at der er en bestemt type af kritik, som dør, nemlig den, som tager tid, og den, som i princippet vil afdække, hvorfor vi bliver ved med at kritisere de mange små ting. Er der nogen, der nyder godt af den her situation, altså at den store samfundskritik ikke har det særlig godt? Ja, men hvis man nu holder fast i, i fedtprocenten, så kunne man sige, at og det, det ved vi næsten alle sammen, det er jo også blevet sådan en øh, næsten rituel afstemning, når året er gået i for forbrugerprogrammet øh, kontant, så tager man de gamle sager op igen, og så, øh, sjovt nok, så er der aldrig sket noget. Altså det vil sige, de der mange små kritikker, de har faktisk ikke rigtig ført til noget. Og det vil sige, og grunden til, at de ikke har det, det er fordi de grundlæggende strukturelle forhold, altså dem, som egentlig er med til, at fedtprocenten altid er for høj i oksekødet, Øhm, dem blev der faktisk ikke gjort noget ved. Så man kan sige, ja, hvem nyder godt af, at den ene type af kritik er død? Ja, det gør jo dem, der sidder bagved øhm, og øh, hvordan siger, at tjener penge på, at der er for høj fedtprocent, hvis vi nu bliver inden for den metafor. Så der er altså, man kan sige, at der er en type af kritisk stillhed, som der er nogen, der nyder godt af. Det vil sige altså nogle øh, magthaver eller nogen der sidder på pengene, øh, altså og hvor det så er, er borgeren der taber eller hvad? Ja, det kunne, sådan kunne man godt formulere det. Den øh, grundige kritik som, øh, som du så efterspørger. Altså, det kunne jo for eksempel være den den sociologiske samfundskritik. Øh, hvilken rolle har den spillet i vores samfund set i et historisk perspektiv? fra sin tidlige begyndelse har den stort sige været, været i stand til at kunne levere de rigtig store øh, samfundskritikker. Og så i de senere, lad os bare sige de sidste 30 år, så er den blevet fragmenteret, så at sige, ligesom forbrugerkritikken, og har sat sig også på sådan nogle smukke engangsformler, øh, øh, og man vil, på den måde, at på, øh, så det ene år, så har vi et risikosamfund, og næste det samfund, næste samfundstypologi, det er så kreditkortsamfund, eller et globaliseret samfund, en informationssamfund, og et samfund, og så kunne man ligesom blive ved, og selvom der så siger repræsenteret kritikker i alle de her typer samtidsdiagnoser, øh, så er de altså også fragmenteret, de bliver næsten også en vare, man kan næsten høre, hvordan de sælger sig selv, de her bøger, med, øh, hvad skal man sige, øh, Smarte titler, eller de er på den her jeg vil sige, næsten forbrugerformel. Øhm, og det vil, igen er der en eller anden type af dialektik her, fordi det er selvfølgelig interessant at få en lang række forskellige øh, nuancerede kritikker, men det betyder også, at der ikke er en enstemmig øh, kritik, og derfor bliver det altså også svært ved at få lavet vores, vores grundlæggende strukturelle forhold om, når kritikken ikke er rettet hen mod det samme sted. Men hvorfor er det sket, det her? Jeg tror, at... Øh, ja, hvorfor er det sket? Jeg, altså, man kan, alle vil, eller hvad man siger, de fleste psykologer, eller om man er filosof, eller psykolog, eller, eller historiker, så vil man vil pege på, at øh, med murens fald, altså, så, var der, så, så ophørte der med at eksistere en et, et, et anden type af samfundsetologi, og det vil sige, at man har ikke længere... Uh, en tydelig, skillelinje mellem to typer af samfund, som så at sige står stejlt over for hinanden og, og kan med rette kritisere hinanden. Men jeg, jeg tror, at, og det er, en, det er helt øh, klart, det er en type af forklaring. Uh, en anden er, at øh, at vi så at sige øh, ikke stiller de rette mulighedsbetingelser for kritik længere. Altså vi har... Vi har fået en evne til at tro, at det her samfund er den eneste type af samfund. Og det vil sige, at vi, øhm, ja, vi står og holdt op med at kritisere det på den ene side, men på den anden side, så forsøger vi ingen gang at lede efter alternativer, sådan så er vi faktisk blevet i stand til at få et andet type af perspektiv på det samfund, vi har, og dermed kunne kritisere det fra en vis type afstand. Og det tror jeg faktisk er en rigtig stor fare. Men hvad ville de rette betingelser være så? De rette betingelser vil være at øh, at begynde at undersøge hvor, hvor skal der være absolutte øh, betingelser eller mulighedsbetingelser for at kunne bedrive kritik. Og det kunne man sige at øh, for eksempel kritisk undersøgende journalistik, hvad er det for nogle mulighedsbetingelser der skal være for at den trives øh, allerbedst. Hvordan skal kritisk forskning, øh, hvad er det for nogle mulighedsbetingelser betingelser, der skal til, for at man kan bedrive den type forskning? Hvordan skal man gøre kritik til en, en værdi i sig selv i vores skolesystem? Hvordan skal man understøtte kritiske øh, udstillinger på vores museer, i stedet for at man i dag... Øh, hvis man tager journalistik så eller øh, den type område, så er det hvor mange seere har en fjernsynsstation eller hvor mange abonnenter har en avis. På universitetet, der er det øh, hvor mange kan man presse igennem et mediesystem. og på øh, museerne, der er det så hvor mange kunder der så at sige ryger igennem et Og Det vil sige det er så en anden type af interesse igen. Altså egentlig bliver alle behandlet som forbrugere, øh, i stedet for at de bliver behandlet som nogen, som skal erkende verden anderledes. Øh, og, og, og dermed, når, når der taler om en anden erkendelse, så er det netop også et måde at forholde sig kritisk til den verden, vi lever i. Så det kræver altså en helt anden øh, tilgang og, og holdning til det øh, og, og drive et samfund, om man så kan sige. Ja, altså jeg, jeg kunne forestille mig, at øh, kritik besidder besidder den, hvad skal man sige, moralske værdi. Det ved vi allerede, for det ligger så at sige i vores, øh, vores normet eller man vil, moralske ryggrad Vi som er børn af moderniteten, eller børn af oplysningsprojektet, vi ved, øh, så at sige, intuitivt, når der er nogen, som siger, at det skal du altså ikke tale højt om, og det er egentlig et forkastet forhold, at så kan vi næsten få lidt, lidt ondt i maven. Og det er så at sige vores moral, som fortæller os, at her er et eller andet, øh, som er galt. Og derfor ved vi næsten også, at vi altid skal for, uh, lave et forsvar for, uh, for bestemte typer af kritikker, den så at sige skal have frit løb. Men, men spørgsmålet er, om vi, om vi langsomt kan begynde at vende os til en type af kritik, nemlig den, hvor vi bare råber højt af forskellige serviceydelser, som vi ikke synes er særlig gode, men at vi faktisk glemmer andre typer af kritikker, altså for eksempel kritikker af vores arbejdsforhold. Bliver de faktisk forringet. Uh, alt taler om fleksibilitet, mobilitet, hvad, hvad, betyder det egentlig for vores mulighedsbestemmelse for at, bedrive kritik? Er det sådan så, at arbejdsmarkedsforholdene ændrer sig så markant og så med, med, en sådan hast, at vi faktisk ikke kan lave ting om, for så snart vi kritiserer noget, så er vi Gud ændrer sig allerede dagen efter. Øhm, så det vil sige, at altså skydeskiven for kritik ændrer sig hele tiden. Og hvem er det, der drager nytte af, at vi så at sige, ikke kan orientere os, ikke får Rigtig fast grund under vores fødder, og faktisk får lavet nogle ting om, hvor vi er med til at lave dem om. Og det, det tror jeg er et af vores problemer. Altså, Det er i hvert fald et af problemerne for kritikken i dag. Som du sagde, så er der en, en stor mangfoldighed af, af samtidsdiagnoser, øh, og der har været det her igennem de, de senere år, øh, fra risiko til oplevelsessamfund, som du også var inde på. Mm. Men hvordan vil du betegne den kritik, som de her diagnoser de kommer med? For det er vel en, en form for, for samfundskritik. Ja, men det, det er en fragmentarisk kritik i den forstand, at den... Øh, og jeg, ikke at jeg vil gøre mig modstander af kapitalisme, men jeg finder det interessant, at der ikke er nogen øh, store, voldsomme kritikker af vores grundlæggende samfundssystem. Øh, der kan være flere... Jeg tror, der er en forklaring er, at, øh, at at den marxistiske tradition er blevet fuldstændig stigmatiseret til sådan et niveau, at man så at sige nærmest helt har glemt den. Man kunne sagtens finde afarter af en videnskabelig marxisme, som vil være interessant i analytisk øje med. Dermed den politiske er selvfølgelig død, men det, det er lidt generende, at vi overhovedet ikke har andre øh, perspektiver at spille bold med. Og det vil altså også sige, at de her moderne sociologiske samtidsdiagnoser de... Øh, de kan nok øh, pege på hjørner, men, men det er så at sige hele tiden små korrektioner, hvilket i og for sig godt kan være godt nok, men grundlæggende analyser af, hvad der kan være fejlagtigt ved den her type af system, gør jo, når vi mangler den type af analyser, at vi aldrig rigtig bliver modstandsdygtige, hvis systemerne så at sige falder sammen, og det kunne godt være en rigtig bekymring. Problemet er, ifølge Rasmus Willig, at vi simpelthen ikke har tid til at sætte os ind i mere komplekse forhold, end dem vi støder på i vores dagligdag. Til gengæld er vi blevet rigtig gode til at brokke os over mindre ting. Vi klager i stigende grad over fedtprocenter, priser, kundeservice eller småsvindlere for eksempel. Men efter alt at dømme, nytter den slags småkritik slet ikke i det store billede. I gamle dage var det den sociologiske kritik, der stod for den grundige samfundskritik, som nu efterspørges. Men ifølge Rasmus Willig har det ændret sig over de seneste 30 år. Og sociologien er i stedet for at have øje for det komplekse blevet lige så fragmenteret som forbrugerkritikken. Og faren lige nu er altså, at vi har fastlåst os i en idé om, at der kun findes én måde at drive et samfund på. Sociologen Axel Honneth er tredje generation for det, der hedder den kritiske Frankfurterskole. Og en af dem, der har forsøgt at udvikle det, som Rasmus Willig kalder et reelt alternativ til vores eksisterende samfund. Eller i hvert fald en metode til at kunne kritisere det på. Det han gør, det er, at han, han uh, differencierer mellem tre former for anerkendelse. Uh, nemlig en emotionel anerkendelse, den vi kender fra venner-bekendte og kæresteforhold og ægteskab. Og en restlig anerkendelse, altså den vi får, vi får givet rettigheder, eller vi bliver bæret rettigheder af vores velfærdsstatsrettigheder. Og så endelig en type uh, af anerkendelse der hvor man bliver værdsat for sine præstationer, eller de unikke talenter, færdigheder eller evner, øh, som man nu kan besidde og man kan få anerkendelse for. Og det, jeg stiller spørgsmålstegn ved, det er, om de her tre former for anerkendelse, om de i princippet øh, er givet til alle mennesker øh, i vores samfund. Er de ikke det, så vil man kunne pege på, at det vil være nogle, en lang række kritisable forhold. Øhm, og her her man altså her er en type af samfundsteori, som på ingen måde er utopisk, fordi vi alle sammen kender til den type anerkendelse. Det vil sige, at der allerede er nogle elementer i vores samfund, som vi kan bygge videre på og forbedre, uden at vi så at lander i en utopisk tilstand. Og her er altså i hvert fald et seriøst bud på, hvordan man kunne kritisere samfundet bedre. Så det her vil, vil du betegne som en, en gennemarbejdet samfundskritik, i, i modsætning til de her diagnoser, vi, vi talte om før? Ja, der, ja det vil jeg, og i den forstand også, at vi her gør med en type af forfatterskaber, som er meget sjældent, nemlig ved, at hundeså øh, at sige står op, billedet talt hver morgen og tænker øh, på, den, eller skriver og arbejder på den samme teori og vil gøre det resten af sit liv. Øh, og den type af forskning, øh, eller man kan også sige den type af journalistik eller den type af kunst er meget sjældent i dag. Jeg vil egentlig ikke på nogen måde være pessimist over for den type af sociologi, vi har i dag. Den diagnose, som jeg kommer med, som jeg tror, tror jeg deler med andre sociologer, det er mere, at, at vi på den ene side altså ikke har den store samfundskritik, men en lang række små kritikker. Og det, vi bliver nødt til at være opmærksom på, det er, når vi kun har de små, hurtige, omsættelige kritikker, og den langsomme, svært omsættelige kritik går tabt, så bliver vi faktisk nødt til at være opmærksom på, at vi blev nødt til at diskutere, hvad, hvad, hvad betyder det egentlig, at vi mister en type af kritik, eller er den på vej tilbage, eller øh, er det kun en kritik, som er erkendelsesorienteret, og derfor går tabt, eller skal den omsættes i praksis, og hvad vil praksis sige? Vil det sige, at vi faktisk skal lave vores samfund om, eller vil det sige, at vi blot skal tænke anderledes? Og, øh, og den type af spørgsmål synes, øh, på grund af deres ofte, ofte abstrakte karakter, øh, ikke at finde plads længere. Og det, det, øh, det synes jeg er et tab. Ja, fordi det kan jo meget meget nemt øh, blive en meget kompliceret og abstrakt størrelse at, at diskutere det her. Altså, hvordan får øh, man gjort det mere konkret og, og let tilgængeligt for, for den almindelige dansker? Øh, det tror jeg faktisk ikke, man skal. Øh, og det er helt forbudt, det jeg siger. At, øh, at, man, øh, at, at der er nogle ting, som faktisk ikke kan omsættes. Og jeg tror, det er vigtigt, at man skiller mellem to typer af praksis, nemlig den praksis, hvor man siger, det her det er en type af forskning, som skal gå direkte til fakturer. Det er typisk den type af, af forskning, som vores nuværende regering gerne vil have, at vi bedriver. Og så er der en anden type af forskning, som er lige så væsentlig, men det er en anden type af praksisform. Det er nemlig den, som øh, alene sætter sig i stand til at øh, tænke, på en anderledes måde, altså det vil sige, som kun beskæftiger sig med, hvordan vi kan finde nye kognitive kategorier for vores tænkninger, altså det vil sige overskride vores allerede dogmatiske måder at tænke på, og det i sig selv er jo også en praksis. Men vi har en indgroet evne, jeg faktisk netop en dogmatisk opfattelse af, at man nærmest ikke kan skrive for skrivningens egen skyld, at hvad er dog det for noget? Og det vil altså sige, at man faktisk herved fjerner... Ja, stort set alt filosofi, etik, moral og sociologi for hylderne. Øhm, og man skal spørge sig selv, hvis man kunne stille det samme kritiske spørgsmål igen. Hvem tjener den type af, af kritisk stilhed, hvis man fjerner bøgerne. Så øh, jeg, jeg tror sagtens, at øh, altså opgaven består sådan set i, at for, øh, for vores befolkning til at interessere sig for andre måder at tænke på. Øh, jeg synes, jeg har aldrig, jeg, eller når jeg typisk holder foredrag nærmest på det. Jeg skal sige, det, det nordligste Nordjylland eller helt ude vestpå, så er det faktisk der, øh, at der kommer de absolut mest interessante spørgsmål, og det er også der, der kommer de mest interesserede henvendelser. Og øh, Så jeg, jeg har aldrig rigtig kun forstå det der med, at man, at man skal have alle med, for, for alle er skulle interesseret i den her type af spørgsmål. Men når man bedriver kritik, er man vel nødt til at tænke på, at det skal være, at kritikken skal ud, altså den skal formidles og den skal kunne forstås af mange. Ja, og, og igen bliver spørgsmålet, hvad er vores formidling i dag? Det, det er, øh, det ligger næsten i korten, den måde du også spørger på. Altså netop den type omsættelighed, jeg var inde på før. Men der er en anden type omsættelighed. Og der er faktisk ret mange, netop jeg lige vil sige, på, altså på de danske vestkyster eller i Nordjylland, som faktisk øh, møder op til foredrag og hører øh, i teamvis om forskellige former for øh, kritikker. Og det er jo en anden type af formidling. Det kan godt være, at den ikke er formidlet i hovedsætninger øh, i en avis, men den er, øh, den er formuleret øh, i et andet type af rum og, der er jo, og med et andet type af publikum. Øh, og, og det er, om ikke lige så godt, øh, øh, så er det måske ovenkøbet bedre. Så man kan sige, at det der med at komme ud over rampen, det kan man gøre på mange forskellige måder. Og Man kan også bare gå i biblioteket uden at investere øh, i bøger og, og læse dem. Øh, men, men altså, det, vi bliver faktisk nødt til at finde de gamle omsætlighedsdyder frem. At det kan godt tage tid at forstå grundlæggende struktur, strukturelle forhold. Så jeg deler din pointe, at for at kunne bedrive den her store øh, samfundskritik, så er man nødt til at kunne acceptere kompleksiteten også i, øh, i formidlingen? Ja, det bliver man. Ja, det, det er en forudsætning, simpelthen, for, at, øh, at vi kan få udførelige kritikker. Øh, jeg synes, at øh, altså man, man kunne også sige, hvad, hvad er det mest hvad skal man sige, strukturelt kompliceret, vi står over for i dag? Jamen lige nu, PT, så er det jo for eksempel finansloven. Øhm, og øh, man kan jo låne finansloven. Det er faktisk meget interessant læsning. Nu er jeg ikke selv økonom, øh, men at få formidlet øh, finansloven øh, over et øh, fjerns fjernsynsprogram af, af flere timers vejhed vil være uhyre interessant og interessant. Øh, og man, man glemmer ligesom, at det, det kan man altså godt, og at øh, det faktisk interesserer øh, store dele af befolkningen. Det behøver ikke at være pakket ind i, øh, i flødeskum. Man kan jo spørge igen, er betingelserne til stede for at kunne kritisere den her type af forslag? Er betingelserne til stede for at kunne komme i dybden med den måde, en finanslov er skruet sammen på, eller en ny velfærdsreform, øh, eller en ny universitetsreform, øh, eller andre kva typer kvalitetsreformer? Hvorfor? Øh, hvorfor lægges ansvaret ud til øh, befolkningen, øh, til øh, selv at pløje sig igennem al den type af litteratur? Øh, hvordan giver man betingelser for, at, øh, at vi alle sammen kan interagere med den type af, af store, komplicerede strukturelle forhold? Hvordan øh, bliver vi interesseret i dem? Så længe at de så at sige, får, får lov at, at leve stille, så lever de måske også lidt for godt. Det er nok de færreste af os, der har hverken tid eller lyst til at sætte os ind i for eksempel finansloven punkt for punkt, eller for den sags skyld velfærdsreformer eller universitetsreformer. Og det kan jo næsten lyde som ren utopi at forestille sig, at vi overhovedet kunne få den her grundlige kritik, hvis betingelserne handler om, at man for eksempel skal til at have tv-programmer, der i to, tre, ja måske endda fire timer udelukkende beskæftigede sig med finansloven. De fleste, både udenfor og inde i medieverdenen, har jo nok opdaget, at det er hverken længere eller mere komplekse tv-programmer, der er fremherskende. Det er simpelthen ikke den retning, vi bevæger os i lige nu. Men betyder det, at den store samfundskritik er tabt? Nej, jeg tror bestemt ikke, at den er tabt. Øh, øh, overhovedet ikke. Men, og, men som du også selv siger, det er jo, det er jo meget interessant, at man, øh, at man så at sige, kun bevæger sig i én retning. Øhm, og en, en retning, eller ens retning, det er jo dogmatik per definition, det er jo ikke noget, jeg opfinder. Det kan man bare slå op i en ordbog. Øhm, og og det, det, man må gøre så klart, det er, at øh, de typer, lad os så kalde dem øh, normative strømninger, som altså visse typer af normer, nemlig det er bedst, hvis vi komprimerer øh, gør det mere underholdende, øh, skifter øh, billede og lydfrekvenser ofte øh, og hurtigere, sådan så det bliver mere underholdende. Men man kan jo sagtens ændre det den anden vej, og man kan jo sådan set også sige, at DR2 er jo netop, har jo netop været en kæmpe succes med faktisk at lave andre typer af programmer, hvor der, hvor der er et andet tidsperspektiv i programmerne, og det kunne man jo bare fortsætte med. Jeg vil gerne lige vende tilbage til noget af det historiske. Der er to kritikker, jeg gerne lige vil ind omkring. Socialkritikken og kunstnerkritikken har spillet hver deres rolle i historien. Hvilken rolle har de udfyldt hver især? Ja, altså den, den mest interessante det er vel kunstnerkritikken nemlig som udspringer af det, øh, det bohemiske miljø og som øh, så at sige har en, en underlig dialektisk bevægelse, fordi den kritiserer alle, eller den kritiserer det industrisamfundet for øh, dets hvad skal man sige dets produktionsformer øh, de monotone øh, bevægelser i fabrikshallerne og nemlig det at øh, der så at sige ikke bliver produceret nogen autentiske originale produkter men øh, masseproduktionen og den her type af eller det som vi kan betegne som kunstnerkritikken har så at sige øh, slået om øh, og øh, man kan næsten sige sådan lidt problematisk sparket selv, sig selv i, fordi at den så at sige troede på de værdier som fleksibilitet, mobilitet og det øh, at arbejde sammen i forskellige teams og de her, øh, de her sætninger er jo i dag ikke længere hvad skal man sige Øh, noget som vi frivilligt går ind til Men er blevet tvangsforhold Altså hvis du ikke kan være fleksibel mob øh, Mobil og så videre øh, Så øh, så bliver man faktisk Stigmatiseret eller marginaliseret Og, øh, og, øh, og det kan man så sige At her, her kritikken er så slået om Og øh, øh, på en negativ måde Hvor man, man kunne tale om At jeg kan ikke rigtig fornyde af selv om, om, so om socialkritikken Så at sige er helt død Sådan som øh, Boltanski og se de to franske sociologer, foreslår det. Altså man kunne godt sige, at de her store massedemonstrationer, altså senest Rostock og altså siden Seattle, at det er nye typer af sociale kritikker mod kapitalismen. Men jeg er ikke sikker på, om det er helt rigtigt. Her hjemme på vores eget hjemme, jeg synes jeg, det ville være meget rigtigt at sige, at vores fagbevægelse i hvert fald har været fuldstændig for over for øh, de... Øh udnyttelsesmekanismer, der ligger i, i fleksibiliteten, eller krav om fleksibilitet og mobilitet. Altså, fleksibilitet betyder egentlig bare i dag, at man så sigt, skal, at man aldrig kommer til at afspacere det overarbejde, man har haft, og mobilitet betyder, at man skal flytte efter arbejdsgiverens nye hovedsæde. Her er egentlig ikke tale om, hvad skal man sige, nogle nye markante frihedsværdier, men egentlig nogle nye typer af udspivlede tvangsforhold. Altså det, det vil være min diagnose. to kritikker har fyldt meget historisk set. Kunstnerkritikken og socialkritikken. Kunstnerkritikken blev som navnet afslører født i kunstneriske intellektuelle kredse. Den lagde sin vægt på frihedsidealet, individuel autonomi, det unikke og autenticitet. Socialkritikken lagde sit fokus på uligheden, fattigdom og den stigende individualisme. Begge var der kritikker, der havde til hensigt at ændre verden, at finde frem til et nyt menneskesyn. Og som formand for Dansk Sociologforening, Rasmus Willig, ser det, har socialkritikken i dag lidt nederlag. Det er i hvert fald kunstnerkritikken, der har vundet. Altså det, at vi i dag, øh, vi ser ikke længere vores øh, kroppe øh, som, øh, som et stykke værdi for at kunne reproducere os selv, men derimod vores kreative mentale kraft til at kunne reproducere os selv øh, og til at, ja, til at vinde nye markeder eller nye idéer. Og, øhm, og det betyder, som jeg var lidt inde på før, nemlig at man nu står for en ny, lad os bare kalde det en marsordre. Altså kan man ikke marchere i den takt, hvor at man så at sige, kommer med nye idéer øh, uge for uge eller dag for dag? Jamen så er man så at sige øh, ikke reproducerbar, eller man er ikke attraktiv længere øh, på arbejdsmarkedet. Så det kritiske spørgsmål, man her kan stille, øh, det er selvfølgelig, hvem er ikke i stand til at levere nye øh, dage, og hvem er ikke øh, en del af de nye kreative, eller hvem ligger under for det tvangsforhold, og er ikke i stand til at mødekomme den her 20. af -ordre. og i så fald er vores samfund i stand til at give dem mulighedsbetingelserne for at øh, være kreative, og hvis det ikke er det, jamen så kan man tale om, at det er et kritisabelt øh, forhold. Ligesom de her to øh, kendte kritikker, altså socialkritik og kunstnerkritik, kan man sige, at vi har enten en af dem her stadigvæk, eller en anden en som man kan sige at det her det er det er vores tids øh, kritik. Øh, jeg vil nok sige at øh, jeg vil nok sige at vi i dag står over for at kunstnerkritikken på en paradoxalt måde er slået tilbage på sig selv sådan så at de værdier de frihedsværdier den stillede udsigt så at sige er blevet tvangsforhold for os så og så er spørgsmålet så, og det kan jeg så ikke svare på, det er, om der er en ny social øh, kritik på vej. Og så tror jeg, at der er en anden opgave, som står foran os, det er, at vi her taler om to hvad skal man sige, letgekendelige typer af kritik. Og jeg tror, at en ny fremtidig kritisk teori øh, skal koncentrere sig om at få udvidet, hvad skal man sige, øh, hvad vi forstår ved kritik. Og lad mig bare give et eksempel på det. En, en amerikansk øh, sociolog, Ali Hock, siger øh, skrev et pragtfuldt studie for en 20-30 år siden nu om støttdesses måde at kritisere på støttdesser som vi ved de er nemlig altid så høflige og det hun så fandt ud af, det er, hvordan skal de nu komme af med deres kritik, nu hvor at der er jo ingen strukturelle mulighedsbetingelser i sådan et øh, flyrum øh, eller i en flyvemaskine til at komme af med kritikken. Og der finder hun altså ud af, at de så at sige, at de gik ud på toilettet og simpelthen trykkede toiletknappen ned, jeg ved ikke hvor mange gange, og så tykkede de isterninger, Chew on ice, og må man sige de der skjulte kritikker, som foregår på på vc'er eller øh, hvad skal man sige, øh, i istandingmaskiner, hvis man må gå så langt væk, de bliver interessante at, øh, at, få, at finde frem og løfte ind i en offentlighed øh, og få dem ind i typer og schemaer, sådan, så vi kan se, om der er nye bevægelser på vej. Nu lyder det altså noget hvad skal man sige, øh, det her, men vi kender jo alle sammen vores måder at komme af med kritik på. Øhm, øh, og spørgsmålet er om vi, kan, om vi kan finde de her mange, mange små mikrosociologiske kritikker øh, og finde dem ind i andre typer af skemaer, og så er spørgsmålet om vi ikke vil finde nogle helt nye typer øh, af reservoirer for forandring og det de her så gjorde det var vel også at, at vende det indad altså er det også et, et problem med os i dag at vi vender vores kritik indad ja, man, man kunne næsten sige at vores fra at at kritikken tidligere har været ekstrovert, det vil sige, at vi har haft et objekt for kritikken, vi er så at sige utilfredse med noget, så gør vi os selv til genstand for kritikken, og kritikken vender så at sige 180 grader indad, indad mod øh, ressourcer. her, jeg har et billede i bogen, jeg ved egentlig ikke, hvor velfungerende det er, men men, men jeg synes, det, det fortæller mig meget godt, at vi, kan, man, man siger, dag til dag så har vi egentlig en form for øh, indre tribunal, altså, hvor, vi, hvor vi indsætter os selv som, som forsvar og anklager, og vi må også øh, fælde vores egne domme. Det er jo det, kritik gør. Det er jo en domsfældelse. Og det er så at sige, at blevet vores, blevet vores dagligdags arbejde følger jeg nu, så at sige, alle de her nye, moderne marschordre om at være fleksibel og mobil. Og så må jeg så afsige dom over mig selv hver eneste dag. Og problemet med den her type af introvert kritik, det er jo, at den ikke bliver delt med andre. Og det vil sige, jo mere man så at sige, kritiserer sig selv, jo mere falder selvet sammen eller går i tu, Øhm, og man får ikke delt, øh, hvad skal man sige, øh, de kritisable forhold med andre, hvilket er forudsætningen for at kunne forlade de grundlæggende strukturelle øh, forhold om, som man nu bevæger sig i, eller det arbejdsmarked, man bevæger sig i, eller den arbejdsplads, man bevæger øh, sig på hver dag. Og, øh, og det vil sige, at den her selvansvarlighedsfordring øh, øh, har altså, når vi øh, sætter det i forbindelse med øh, kritikkens bevægelsesrepertoire, man vil, øh, øh, det minus, at kritikken så at sige bliver interneret eller fængslet sammen med øh, øh, selvet. Og på den måde får vi altså Øh, ikke rigtig nogen udadrettet kritik. Så på den måde, der skader kritikken, øh, eller vores forhold til kritikken i dag, ikke bare vores, øh, vores samfund, men også øh, individet? Ja, man kan, næsten, man kan næsten, sige, at, ja, altså, som jeg siger, kritikken så at sige, øh, vender 180 grader ind mod selv, og vi skal jo huske på kritik, øh, er jo også noget voldsomt. Øh, kritik betyder egentlig fra, i etymologisk forstand for græsk, øh, for krinin, også i krise. Og ligesom kritik er en domsfældelse, der kan føre til fremskridt, så kan det altså også føre til krise, og når kritikken vendes om mod selvet jamen så kan det føre til personlige øh, krise, og man skal huske på, at det der så at sige kendetegner næsten alle øh, diagnoser i dag, er sådan hvad skal socialpatologisk eller individuelle øh, patologiske diagnoser, om man er øh, depressiv, stresset eller anorektisk eller sådan noget, det er subjekt, individ eller klienten, hvad man nu kalder det, lider af en uhørt negativ selvkritik. Og det er så at sige den sætning, der går øh, for mig at se fælles igennem alle de øh, eller hele det moderne sygdomskatalog hvad vi så at sige, lider af. Altså netop det, at kritikken er vendt indad mod øh, selves egne ressourcer, i stedet for udad Øh, og man kan også meget sige det meget banalt, det er blevet min egen skyld og ikke samfundets skyld. Øh, og forskellen er jo markant her, netop fordi, at samfundet er jo i stand til at bære sine samfundsmedlemmers ansvar, men et individ et enkeltstående individ er ikke i stand til at bære hele samfundet. Altså, og, og derfor måske også en forklaring på, hvorfor der er så mange øh, psykiske sygdomme i vores tid. Men samtidig siger du jo, at vi har en forbrugerkritik, som lever i bedste velgående, og vi brokker os over, os over alt muligt, og, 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 du siger den her, at den kritiske sociologi er blevet afløst af en sociologi om befolkningens kritiske udsagn. Altså det, det, lyder jo næsten som om, at, at vi gerne udtaler vores kritik. Ja, men læg mærke til netop, hvis vi starter med øh, ved det sidste, nemlig at det er blevet afløst af en sociologi om kritikken, og ikke en sociologi i kritikken. Altså i kritikken er, er så er man engageret i den. Men i en psykologi om kritikken, så har man den allerede på afstand. Man observerer så at sige, bare hvordan kritikken bevæger sig af uden at deltage i den. Øhm, og på samme måde, det vil jeg så sige, at sociologen står sådan set øh, ude foran Ilum, hvis man nu er Ilums bolighus, øh, og blot observerer øh, forskellige typer af produkter. Og på samme måde gør øh, forbrugeren observerer forskellige typer af produkter. Så jeg må jeg så sige, at jeg vil jeg vil ikke have den der type af Arne Jacobsen stol, jeg vil have en anden type. Øh, men det er jo en kritik, som netop ikke øh, sætter sig igennem, som er, øh, det vil måske være forkert at sige, uengageret, men det er i hvert fald en kritik på afstand, øh, som ikke er engageret. Og hvis man så at sige ikke er engageret i sin kritik, så øh, forbipasserer den verden udenfor også, øh, så at sige, ja, den og koldt forbi en, og man behøver så at sige ikke at øh, række ud eller forandre den på nogen måde. Men siger du dermed også, at forbrugerkritikken heller ikke er engageret? Jo, jeg tror, den er engageret i det øjeblik, at man opdager, at man er blevet snydt. Øh, men øh, vi har vel alle sammen efterhånden øh, som forbrugere øh, haft den erfaring, at vi, vi kan kritisere så, og så meget, at vi kan brokke så, og så meget, og så vil det godt være, at vi får pengene retur, eller, men vi er et eller andet sted godt klar over, at øh, den er galt igen næste uge, når vi står nede i lokalsupermarkedet. supermarked. Øh, Tag blot... Øh, Grisetransporterne, som har været objekt for kritik nu i de sidste øh, 10 år, øh, og den måde, vi producerer øh, grise på her i landet. Er jo, altså det er jo helt svimlende, at man kan blive ved med at finde kritisable forhold, og i princippet så ved vi alle sammen godt, altså i hvert fald dem, som det er at sige, privilegeret er været i en krisestal, men der er jo rigtig, der er, jo, der er jo lang vej igen, før man er overhovedet får lavet om på de forhold, og, og, og det vil jeg så også sige, at vi lever i en type af samfund, hvor at det kan godt være, at vi har en erfaring af, at det er muligt at kritisere men vi er, vi er altså også efterhånden nærmest blevet opdraget med, at vores kritik faktisk ikke rigtig har nogen gennemklædskraft. Den er blevet fuldstændig tandløs. Tandløs og uengageret. Det er altså de hårde ord, den aktuelle kritik får med på vejen af Rasmus Willig. Som tidligere nævnt er Boltanski og Chiapello, ifølge Rasmus Willig, to af de sociologer, der i nyere tid har formået at berige sociologien med en ny socialteori. I deres bog, Le Nouvel Esprit du Capitalisme. Og det interessante ved den øh, nye socialteori, eller det vil sige en ny samfundsteori, altså en type af samfundsteori, som er i stand til at kunne forklare øh, samfunds grundlæggende mekanismer, at det interessante, øh, provokerende budskab øh, for mange måske, at det er, at det faktisk er kapitalismen, som er vores grundlæggende struktureringsprincip, øh, det kan jo måske omkøbe lyde banalt for mange, det jo mange, der hævet det i mange år, men at øh, den måde, at kapitalismen er i stand til hele, hele tiden at indoptage sine kritikker på, og på den måde gøre sig stærkere, tror jeg egentlig er en øh, en, øh, en reformulering af, hvordan vi tidligere har kunne forstå kapitalismen som et system. Det er en meget interessant læsning, og man må kun håbe, at der snart kommer en oversættelse af det værk. Det er desværre et værk på 800 sider, og man kan i dag læse det på fransk, tysk, og der er også lige kommet en engelsk udgave. Men jeg håber, at, vi, at det bliver tilgængeligt snart i, på dansk. Hvad kan den almindelige dansker bruge det her værk til, synes du? Jamen, jeg tror, det vil være en måde, øh, altså nu er der masser af gode sociologiske værker, men i hvert fald for, øh, for den her type bog, så er det øh, en måde at kunne få lov at fordybe sig igen i vores øh, samfunds grundlæggende øh, strukturelle mekanismer. Øh, og her også tale om et utroligt interessant historisk studie af, hvordan kunstner og, og socialkritikken øh, er blevet forbundet og indarbejdet i hjertet af øh, kapitalismens øh, måder eller evne til at hele tiden at kunne forandre sig og kapitalisere øh, nye markeder, som ikke øh, tidligere har været objekt for, øh, for, øh, for profit. Og det synes jeg er utrolig interessant læsning. Vil du sige, at vi i vores samfund i dag er nået til til smertegrænsen med hensyn til ikke at have den her kritik, der er funderet på, på et solidt grund, grundlag? Altså at, vi, at det er nu, den er nødt til at komme, ellers ender det helt galt? Øh, nej, det tror jeg ikke. Altså ja, vi kan bare vende blikket mod uh, Rusland, der slår man jo uh, sine kritiske journalister ihjel, eller man, uh, man, man spærer dem inden uh, på sindssyge uh, anstalter og... Uh, Øh, paralysere dem på den måde, og sådan har alle diktatoriske regimer, så at sige, altid øh, reageret mod sine kritikere, og det er det første, man, man retter sig blik imod, men så jeg, jeg tror ikke, vi, vi slet ikke nåede nogen øh, smertegrænse slet ikke i vores type af samfund, men de sidste øh, her i, øh, på, på uger siden blev, blev øh, en øh, række, eller fire tyske øh, sociologer anklaget, Øh, for at øh, være i øh, forbindelse med terrorisme. Og her var det altså blot fire sociologer, som havde undersøgt øh, politiske aktivister. Og det i sig selv var nok til, at en blev fængslet, øh, og tre andre anklaget. Øh, og der tror jeg, at, at øh, altså på den måde, kan, der kan være andre strømninger også, hvor man kan sige, at de nye antiterrorlove og, altså kommer i kampolage med hvad skal man sige, både ytringsfrihed og andre civile rettigheder, øh, og hvor den kritiske forskning, så at sige, kan komme under pres, øh, og, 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 man kunne på den måde frygte, at vi er på vej ind i en ny tid, hvor kritikken er under pres. Man kunne også tale om, at, Uh, ja, ligesom at DR som en public service institution er blevet reduceret økonomisk, og universiteterne er også, uh, vil man kunne våge den påstand, er også under økonomisk pres. Altså på den måde er kritisk journalistik og kritisk forskning er under pres, men jeg vil ikke sige, at vi er på nogen måde nået dertil, hvor at kritikken har rigtig dårlige vilkår. Vi skal bare til at tænke lidt over det igen. Så vi er ikke nået en, en smertegræsgrænse, men der er altså nogle alarmklokker, der ringer hos dig i hvert fald? Det er der, ja. Hvor skal vi vende os hen for at få skabt den her vedvarende brugbare kritik? Altså er der, er der, er der nogen allerede nu, nogle, nogle sociologer, som, som, vi ved, der sidder og arbejder med noget, der, der kunne blive til den her brugbare øh, kritik? Eller, eller er der et eller andet, andet sted, vi kan sige, at det, det her hen, at vi skal, vi skal lede efter svarene? Jeg synes faktisk ikke, at jeg på stående fod sådan kan sige, at Gud herover, der har vi altså nogle nye psykologiske øh, eller filosofiske øh, nyskabelser, som vi bliver nødt til at, øh, at øh, orientere os mod. Øh, men måske jeg er jeg også bare skyldig som forbruger, at jeg leder efter nogle hurtige udsagn, øh, ligesom alle andre, og derfor ikke rigtig får øje på andre nye typer komplekse modeller. Øh, men jeg tror, at vi kunne starte med at formulere. Øh, hvad skal man sige, et ønske om, at vi øh, begynder at skabe mulighedsbetingelserne for kritik. Altså netop det, at, vores, at det ikke længere handler om antallet af seere, eller antallet af studerende, men, øh, eller antallet af øh, oplaget størrelse på en bog, men faktisk øh, deres evne til at kunne producere overskridende kritik i stedet for. Og det, den kvalitative størrelse, at den faktisk kan noget andet end den kvantitative. Og øhm, det, det skifte, det må faktisk godt komme snart Og der ligger ansvaret jo så et andet sted end hos individet selv Ja, der ligger det heldigvis hos politikerne, så det, det bliver ikke mit ansvar Så vi sidder ikke selv med et direkte ansvar i den her sag? Jo, det gør altså det gør vi, fordi at vi øh, som medlemmer af demokrati altid må forholde os kritisk til øh, Det, der bliver sagt og gjort i vores samfund, og der ved vi simpelthen på Per, altså det sidder i vores rygretter per intuition, at vi, øh, at vi faktisk bliver nødt til at rejse os, når vi er, hvor når vi synes, vi er under pres, eller vi ikke rigtig kan få udløb for vores kritik. Og, øhm, og spørgsmålet er, om, om vi er nået til. altså der var en undersøgelse sidste år, som pegede på, at, en, at mange offentlige ansatte faktisk ikke selv under forvaltningsmæssige hensyn og ifølge lovgiven, altså faktisk ikke øh, ytrer sig kritisk, øh, fordi de er bange for at miste deres arbejde, eller Øhm, og, og den type af, af diagnoser øh, af, af, skal vi måske til at lave flere af, så vi kan se, går det den rigtige vej? Er der faktisk mulighed for at kunne kritisere arbejdsgiver eller arbejdssted eller øh, samfund uden at risikere sig selv og sin stilling? Og der, der kan man sige, at de sidste de 15 år har. Alle offentlige og for den sag også mange private ansatte har jo nemmere ved at øhm, at blive fyret. Altså Der er faktisk ikke rigtig tjeneste, mens ansatte øh, længere, og det betyder så altså også, at vi ikke længere har en gruppe af medarbejdere blandt os, øh, som faktisk øh, kan sige lige nøjagtigt, hvad de har lyst til. Det kan også have nogle ulemper, men det har bestemt også nogle fordele. Tror du, at de, de fleste af os går rundt med en, en følelse i, i maven af, at øh, vi egentlig godt kan mærke, at det ikke står særlig godt til med kritikens vilkår i, i vores land? Jeg tror, at øh, altså det er mit indtryk, øh, når jeg holder foredrag, det er, at øh, der er en udbredet fornemmelse af, at man ikke længere på samme måde kan sige, at man er uenig, og at man har det bedre, hvis man blot følger trop øh, med øh, ledelsen. Det tror jeg bestemt ikke øh, vil være forkert. Det vil være den første ting, man kunne sige. Og den anden ting, man kunne sige, det er, at jeg tror, der er en udbredt træthed ved... Hele tiden at skulle være øh, omstillingsparat øh, over for forskellige ledelsesmæssige initiativer, ofte initiativer, som medarbejderne synes øh, nærmest gør øh, ondt værre. Og at øh, i de typer erfaringer, at de faktisk ikke har et sted at gå hen med deres kritik, og det fører til en lang række øh, frustrationer, som hverken er produktive for den private, offentlige øh, organisation. Øh, og de to udprægede følelser, altså det, at forandringshastigheden er så stor, sådan så, at objektet for kritik, skydeskiven for kritik, hele tiden har flyttet sig, når man endelig, hvis man overhovedet er i stand til at, at pege på noget kritisk forhold, så er det vil Gud flytte sig allerede, når man så har fået samlet sig. Og så virker man afdanket gammel og en del af den gamle garde, hvis man så rækker hånden op og siger, men vi nåede slet ikke omkring det der. Øhm, øhm, det, det tror jeg oplever sig rigtig mange som et stort problem. Og det sagde formand for Dansk Sociologforening, Rasmus Willig, der også er forfatter til bogen, til forsvar for kritikken. Og med hans ord sluttede eksistens for i dag.